Den her. Har ikke noget som helst. Han er helt nyspawn. Er du sikker? Ja. Kommer han ind ad døren her, eller hvad? Ja. Jeg bøffer ham. Jeg har døren. Ja, jeg har den anden der til venstre for dig. Han havde gul jakke på, han var nede. Eller gul trøje og t-shirt på, han var nede. Skal vi skyde ham, eller skal vi være flinke? Løb. Jeg er flinke. Han løb. Løb han? Ja. We enter police station. We're not gonna shoot. Han kommer ind nu, han kommer nu. Jeg vil ikke sige we, jo. Hey, you guy. Will zombie after you? Jeg går lige ovenpå. Han bliver i hvert fald slået på. Up the stairs. Prøv lige. Klar den, ikke? Jeg er lige helt øverst nemlig. Han... Hvad? Hvad sker der? Han slog mig. Skød du ham? Oh, you fucker. Fik du ham? Ja. Så har jeg ikke flere skud.